af hans tilgivelse, af hans maghfirah og hans rahma. Og vi bekræfter vores urokkelige tro på, at der er ingen anden Gud end Allah Azza wa Jalla, og at Muhammad sallallahu alaihi wasallam var hans tjener og budbringer. Vi lovpriser Allah, som tilgav sine tjenere i går. Arafat-dagen, som er en af Allahs største velsignelser i løbet af året, er lige overstået, og alle, som bad Allah om tilgivelse på den her velsignede dag i går, blev tilgivet. Der er ingen dag om året, på hvilken Allah tager flere folk ud af helvede, og det var den dag, han færdiggjorde sit sidste budskab til menneskene. Og vi lovpriser ham, og vi takker ham for, at vi har fået lov at stå i rækken af dem, som bøjer sig for ham. Vi takker ham for, at han har beriget os med tro, og med viljen til at omsætte vores tro i praksis. I dag, mine kære brødre og søstre, så fejrer vi Eid i erindring om, hvordan profeten Abraham, Sayyidina Ibrahim, alayhi salam, og profeten Ismail, alayhi salam, var klar til at give det største offer på Allahs befaling. Den ene var klar til at give sin søn, den anden var klar til at give sit liv. Når vi fejrer Eid i tanken om Sayyidina Ibrahim og Sayyidina Ismail, alayhim assalam, så skal vi spørge os selv, hvad giver vi? Er vi overhovedet klar til at give noget på Herrens alter? Eller er vi kun klar til at modtage af hans overflod? Er vi klar til at yde en varig indsats? Eller går vi kun efter den hurtige gevinst? Er vi klar til at give lidt tid til hinanden som mennesker, som troende, som naboer, som venner, som brødre? Er vi klar til at give en lille smule opmærksomhed til hinanden? En opmærksomhed, som muligvis kunne være afgørende for, hvordan et af vores medmennesker opfatter sig selv, sit liv og sin tilværelse. Mine kære brødre og søstre, det som jeg siger nu, har nogle af jer hørt noget lignende i fredags. Men jeg synes, det er så vigtigt at få det sagt, og derfor siger jeg det igen. Inden for de seneste få uger er der mindst 4 eller 5 unge mennesker fra muslimske miljøer i København, som er blevet ramt af skud fra skydevåben. Af en eller anden grund er de havnet i en situation, hvor de ikke længere havde kontrol, og i et enkelt tilfælde betød det, at en ung mand på kun 21 år måtte forlade den her verden. I andre tilfælde betyder det måske livsvarige fysiske men, og i hvert fald hvis ikke fysiske, så i hvert fald psykiske men. Man bliver ikke skudt på, uden at man får men af den ene eller den anden art. Et eller andet, mine kære brødre og søstre, er gået forfærdeligt galt, hvis der ude i vores miljøer er en tro på, at det er i orden at skyde på andre mennesker. Og når det sker imellem vores egne unge, så må vi alle sammen forsøge at gøre noget. Islam er at tilskynde til det gode og at forbyde det onde. Desværre så er der kræfter derude, som har en stærk tiltrækning på ungdommen. Og vi skal alle sammen være med til at bekæmpe ondskab, når den stikker sit hæslige fjes frem imellem os. Samtlige Allahs profeter gav beredvilligt hele deres liv og deres tilværelse for Allahs skyld.
De satsede alt for at bære hans budskab om ordentlighed og redelighed, om retfærdighed og kærlighed ud i verden. Vores elskede profet, Sayyidina Ibrahim alaihi salam, var rede og villig til at ofre sin søn for det godes skyld, for Allahs skyld. I dag bliver vores sønner givet, ikke for det gode, men for det onde, for satans skyld. Og det skal vi alle sammen bekæmpe med alt, hvad vi har. Allah siger i Al-Quran al-Karim: Kuntu khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. I var det bedste samfund, som er kommet imellem mennesker. I tilskynder til det gode, og I forbyder det onde, og I tror på Allah. Det er ikke bare, I tror på Allah. Det kunne Allah godt have nøjes med, hvis ikke det var vigtigt, at vi tilskynder til det gode, og at vi forbyder det onde. Og han siger det, før han siger, وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ. Det understreger væsentligheden i, at vi opfatter vores islam også som din al-mu'amala. At vi ikke bare har det som en filosofi i hjertet, om at vi skal være gode, ordentlige, retskaffende, stand-up borgere. Nej, også at vi faktisk handler derefter. Hver gang en mor skal lægge sin søn i graven på den måde, som en af vores søstre skulle her i ugen, der gik, så skal nogen iblandt os tage det nær. Eller rettere, så skal vi alle sammen tage det nær. Det er vores bror, det er vores søn, det er vores fætter, det er en af vores trosfæller, der blev lagt i graven i sidste uge i en alder af 21, fordi han var det forkerte sted på det forkerte tidspunkt. Det skal vi alle sammen tage nær. Ikke på den måde, at vi skal til at ud og gøre politiets arbejde. Det skal politiet tage sig af. Men at vi skal tage det personlige ansvar for at sige fra over for ondskab, over for kriminalitet, over for narko. Hvis holdningen imellem os er tydelig, så er det vanskeligt for ondskaben, eller i hvert fald vanskeligere for ondskaben, at få fodfæste i vores miljøer. Muslimer bør foregå alle andre med det bedste eksempel. Men det er desværre langt fra tilfældet i dag. Islam er retskaffenhedens og retfærdighedens vej. Desværre er det ikke det, som altid er muslimers udtryk. Det bedste menneske, sagde profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, er det menneske, som gavner andre. Hvis jeg husker ret, så er ordlyden af den hadith: khairan nas nafa'an nas. Den, som gavner andre, er den bedste iblandt mennesker. Vi skal spørge os selv hele tiden, om vi er til gavn. Ikke til gavn for os selv, men for alle dem omkring os. Og det her alle, det må man godt forstå i den videst mulige betydning. For vores profet, fred være med ham, var ikke kun til gavn for sine trosfæller, men for alle mennesker, der var omkring ham, ligesom han var til gavn for hele menneskeheden. Allah siger i Al-Quran al-Karim: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Profeten sallallahu alaihi wasallam var en velsignelse, en nådegave, en gavn for hele verden, for alle verdenerne. Hvad det sådan betyder, når Allah siger verdener i flertal, som han gør her. Profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam var en gavn for den verden, der var omkring ham. Han var en gavn for den verden, vi lever i dag. Han var en gavn for den sete verden. Han var en gavn for den usete verden. Han var en gavn for dunya. Han vil være en gavn for akhira. Allah ved bedst, hvad der ligger i udtrykket. Men han var til gavn for menneskeheden.
Han var en velgerning, han var en barmhjertighed, han var en nådegave fra Allah. Det skulle vi gerne være ind i vores samfund. En muslim skal være en person, som andre er glade for at få som nabo. Det burde være sådan, at når en muslim flytter ind i en opgang, så vil alle naboer blive glade, fordi de vil vide, at det er en familie af retskaffende og gode mennesker, som vil være til gavn for hele nabolaget. Vi skal spørge os selv, er jeg det? Er det sådan, mine naboer føler for mig? Har mine naboer den glæde ved mig som nabo? Er det sådan, de ser på mig? Ser de på mig som en gavn for lokalsamfundet? Ser de på mig som en gavn for opgangen, for naboskabet? Er det sådan, de opfatter mig, eller opfatter de mig anderledes? Og hvis de opfatter mig anderledes, så er der noget, jeg skal gøre, for at de kommer til at opfatte mig som en gavn for det naboskab, jeg skal være med til at skabe. Vi skal hele tiden spørge, hvad vi kan bidrage med er godt. Det er et lille offer, som vi skal give, sammenlignet med det offer, som Sayyidina Ibrahim og Sayyidina Ismail alaihimassalam var klar til at give på den dag, som vi fejrer i dag. De var klar til at give det største offer. Er vi klar til at give det mindste offer? Er vi klar til at yde bare den mindste lille smule? Eller vil vi hellere fokusere på, hvad vi kan krasse ind lige her og nu? Havet, det store ocean, består, når alt kommer til alt, af en masse små dråber, der tilsammen udgør et ocean. Og hver eneste dråbe i oceanet er lige så vigtig som alle de andre dråber. Samfundet består af enkeltpersoner, og hver enkelt menneske er lige så vigtig som den anden. Vi er en del af et samfund. Vi er faktisk en ganske væsentlig del af et samfund. Og fuldstændig på samme måde, som vi kan have forventninger til samfundet, så har samfundet formentlig også forventninger til os. Som en del af samfundet forventer jeg af jer, som samles til bøn for Allahs skyld, forventer jeg, at I skal være gode og retskaffende borgere. Og på samme måde skal I naturligvis forvente det af mig. Er jeg til gavn for jer og samfundet, så har jeg inshallah løftet en lille smule af de forventninger og de opgaver, som islam lægger på mig som menneske. Er jeg ikke, så beder jeg jer som mine brødre, som mine søstre, at komme til mig og pege på mine fejl, så jeg kan rette op på dem. Fordi det er også en del af islam, at vi fortæller hinanden, der hvor vi mener, vi kan give hinanden gode råd og hjælpe hinanden til at holde os på den rigtige vej. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ونتوب إليه إن الله غفور رحيم. Vi beder Allah om at tilgive os, og vi vender os til ham og søger hans forladelse. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. As-salatu was-salamu ala ashraf al-mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala ali wa ashabi tayyibin wa tahirin. Vores profet sallallahu alaihi wasallam var en aktiv medspiller i sit samfund. Han var altid den første til at tage et arbejdsredskab op, når der var et stykke arbejde, som skulle gøres. Han var den første til at fjerne en forhindring fra vejen, og den første til at forene to stridende parter. Han var den første til at tale uretfærdighed eller forbrydelse midt imod, og behandlede rig og fattig efter samme målestok. Han talte venligt til folk, selv når de hånede ham, og hans sans for retskaffenhed var så stor, at selv hans fjender ville ture og betro ham deres egen dele.
Alt det her, som vi ser hos profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, er en del af vores vidunderlige islam. For han var Allahs budskab omsat i menneskeskikkelse. Han var Koranen gående på 2 ben. Forsøger vi overhovedet at leve op til de her standarder? Eller tror vi, at det er nok at sige en masse gode ting, mens vi i vores handling udviser det modsatte? Hvis det er tilfældet, så kan jeg godt garantere jer for, at vores ord hjælper ikke meget, hvis ikke vores handling er en afspejling af de samme ord. Jeg kan godt forsikre jer om, at hvis vi siger et og gør noget andet, så det er det, vi gør, vi bliver vurderet på, og ikke det, vi siger. Det er ikke det, vi siger, der bliver husket. Det er det, vi gør. Det er den måde, vi agerer ud i verden på. Vi er alle sammen ambassadører for islam ind i vores tid og sted. Forskellen på den ambassadørgerning, som vi udfører, og den, som en ambassadør for en nation udfører, det er, at når der er et lille problem i den almindelige verden, så bliver en national ambassadør måske kaldt hjem til sit land til samtale med sit udenrigsministerium. En dansk ambassadør kan for eksempel kaldes hjem fra et eller andet udland og komme til samtale hjemme hos udenrigsministeriet. Når så man synes, at tingene er i orden, så bliver han sendt ud igen. Når vi bliver kaldt til samtale hos bossen, så kommer vi ikke tilbage igen. Når vi bliver kaldt til samtale hos bossen, så er det den der, Allah henter os hjem. Så er vi færdige med vores ambassadøropgave, og vi bliver ikke sendt ud igen. Allah siger i Koranen, at vi skal tilstræbe og gå herfra i en tilstand af overgivelse til hans vilje. Han siger, وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Og dø ikke andet end som muslimer. Gå ikke herfra andet end i en tilstand af overgivelse til Allah. Som jeg sagde i begyndelsen af khutbah, for nogle dage siden gik en ung mand herfra. Han kunne have været her til bøn i dag, men hans livslys var pludselig brændt ud. Var han beredt? Vi håber det, inshallah. Er vi andre beredte? Vi håber det, inshallah. Fordi en ting er helt sikkert, det er, at vi kommer til at møde dødens engel på et eller andet tidspunkt. Og stort set for os alle sammen kommer den lige så ubelejligt, som den gjorde for vores lillebror, der blev fanget i en skudveksling herude på Nørrebro for nogle dage siden. 21 år gammel, pludselig var livet forbi. Vi beder dig om, Allah, at du giver styrke til at være klar til den store aftale, når som helst. Når som helst, du har sat tid for den. Og vi beder dig om, Allah, at tilgive de af vores unge mennesker, som mistede orienteringen i en verden fyldt af glitter og glimmer. Og vi beder dig om at tilgive dem, som uforvarende kommer til at befinde sig det forkerte sted på det forkerte tidspunkt. Og vi beder dig om at give os retledning, før det er for sent. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin. Innaka Hamidum Majid. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Vi beder dig om, Allah, at give din fred og dine velsignelser til vores elskede profet Muhammed og til hans familie og følgere, sådan som du gav dem til vores elskede profet Ibrahim og hans familie og følgere i begge verdener. Vi beder dig om, Allah, at du holder os iblandt de retskaffende og de gudfrygtige, og dem, som altid står op for sandheden, og altid vender ryggen til falskhed. Vi beder dig om, at vi aldrig nogensinde skal være finde imellem kujonerne eller krysterne, ja Allah, og at vi altid skal være dem, der står op for din sag, når som helst og hvor som helst. Det gælder, ja Allah. Vi beder dig om, at du giver os af din halal rizq, og at du giver os af alt det, som skaber tilfredshed hos dig, og at du holder os langt væk
fra det, som kan vække din vrede eller dit mishag, og at vi aldrig nogensinde skal være iblandt dem, der får bogen i venstre hånd eller bag ved ryggen på dommens dag, ja Allah. Vi beder dig om, at vi skal være nogle af dem, der bliver mødt med profeten Muhammeds dua på Yawm al-Qiyamah, ja Allah. Og vi beder dig om, Allah, at du beskytter vores unge mennesker og giver dem din hidayah og leder dem sikkert igennem den her forvirrede verden. Og vi beder dig om, Allah, både først og sidst, at du overøser vores elskede profet Muhammed med de bedste af dine velsignelser og fred. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.